Ja, det har medierne meget, meget svært ved. Det har medierne, så det vil sige, at medierne, de tager ligesom der skal lige nu, det tænker ikke sådan fremadrettet. Ja, ja. Og det er klart, når du så begynder at kigge på det andet, der så går under krisen, Ja. Så når man jo frem til, at der står en inflation så i stampe. At det vil sige, at der ikke sker nogen fremskridt under krisen, og det er jo egentlig ikke særlig overraskende. Nej. Men det er klart, altså, så kan den så igen køre den der negative historie. Mhm. Altså hvis man nu laver sådan et historisk perspektiv, så kan man sige, at altså, de første tal, vi har omkring beskæftigelsen, altså hvordan beskæftigelsen fordeler sig mellem etniske grupper, de går helt tilbage til 81. Ja. Og hvis man så tager fra 81 til 96, der går det meget markant tilbage. Der falder indvandrernes beskæftigelse. Men skyldes det ikke, at der kommer indvandrerne fra Balkanlande, som har lige haft en traumatiserende oplevelse med krig mod serberne? Jo, det er en del af forklaringen. Det er også nyt for Danmark at modtage så mange flygtninge. Det er rigtigt. Og men man kan sige, at den måde, som vi ser hele spørgsmålet på, er ligesom låst fast til den tid. Hvis du vil følge mig. Ja, jeg kan godt følge dig. Ja. Det, der så sker fra 96 og så op til 08, altså op til krisen. Ja. Det er en lang fremgang. Det er en fremgang. En fuldstændig ubrudt fremgangsperiode. Og så, men det er så kun inden for beskæftigelsen, eller er det for alle også for kriminalitet, for uddannelsesniveau og for alle de ting, som kræver, at et samfund kan vokse? Ja. Altså den der periode fra 96 til 08, der sker der et markant løft i uddannelsesniveauet blandt indvandrere og efterkommere. Jeg vil høre om det er det jorden, jeg optager det vi snakker om? Så ja. Super, så kan jeg lige trykke på optagelsen. Sådan der, så jeg kan bruge det. Godt. Så vil jeg også lige høre, altså, hvad mener du, at medier skaber splid mellem indvandrere og danskere? Altså, det kan man godt argumentere for, at effekten af den måde, som medierne behandler emnet på. Men jeg tror, det handler meget om, hvordan journalister er uddannet. Altså, journalister er uddannet til at fortælle negative historier. Det er så... De er uddannet til at finde konflikter og påpege modsætninger mellem ord og handling. De er uddannet til at afsløre en masse ting, der er uretfærdige, som ikke er i orden osv. Så de er meget dårlige på til at fortælle en positiv historie. Altså de regner med, at det keder med læserne, det keder seerne og lytterne. Så det vil sige, at de dårlige historier, der sælger bedst for dem, hvis man kan sige det sådan? Ja. Det er det, som der tiltrækker, kunderne, hvis man kan sige det. Ja, og derfor er der også inden for hele journalistområdet, er der en diskussion om, har vi brug for et helt nyt nyhedskriterie, som hedder konstruktive nyheder. Altså, man har jo en række nyhedskriterier, der hedder væsentlighed og aktualitet og spørgsmål omkring, hvorvidt læserne, seerne, lytterne kan identificere sig med den historie, der fortælles. Ja. Så man har en række kriterier allerede, men der er en diskussion inden for journalistfaglige kredse om, at man simpelthen mangler et sjette nyhedskriterie, der hedder konstruktive nyheder. Konstruktive, ja. Og det er selvfølgelig indirekte et udtryk for, at de er trænet til at beskrive det modsatte. Ikke? Det der ikke er konstruktivt. Ja, så for dem handler det om at skabe det negative hos et minoritet. Men har de også noget med, at man skal altid sidde ned på minoriteterne? Man skal altid sådan se ned og finde fejlene hos de minoriteter, man har i sit land. Jamen, så behøver det jo ikke at være, jo. Nej, det er rigtigt, men det er det, som vi oplever. Ja, det er med på. At det, altså, men så er vi med over i den politiske. Så er den, ja, og det skal vi ikke. Man kan sige, det billede, som tegner sig indvandrere i offentlig bestemmelse, i hvert fald to faktorer. Det ene er medierne, og den er journalisterne, hvordan de ser på verden.
Mhm. Og så den anden faktor, det er jo så det politiske liv. Altså, og der er der jo altså en konsensus blandt spindoktorer og kommentatorer og ledelsen af de fleste partier i Danmark om, at man skal have en stram udlændingepolitik for at vinde den politiske magt. Ja, det er det. Og man skal også have en stram udlændingepolitik for at kunne fastholde, hvis du har fået det. Så det er jo, altså det gør jo, at man, den positive fortælling bliver lige pludselig meget hjemløs. Fordi du kan jo ikke have en positiv fortælling om integration, hvis du skal argumentere for, at der skal strammes op. Det er rigtigt. Så er det ikke, det er sådan to modsætninger, hvis man kan sige det sådan. Det er to modsætninger, ikke? Ja. Så vil jeg siger, altså det vi har her, det er dels medierne, og det er dels det politiske liv, at der ligger der nogle mekanismer i de her to systemer, ikke? Ja. Som gør, at outputtet, kan man sige, ikke? Det bliver den der meget negative fortælling. Ja, så vil jeg sige, at hvis nu indvandrere og danskere vi kommunikerer sammen, uden at vi skulle have medier mellem os, ja. vil det have været meget, meget nemmere, at vi gik... Ja, så vil vi have meget bedre forståelse for hinanden, så vil det heller ikke være en... Helt sikkert. Det sker jo så allerede, også i Danmark i dag, ikke? Altså, det er jo ligesom, det er jo meget mere komplekst det her i virkeligheden, ikke? Mhm. Fordi en del af den her succes, som jeg snakker om, den har jo kun været mulig, fordi der er en masse indvandrere, en masse danskere, der kigger hinanden i øjnene, ikke? Ja. Og sagt, nu skal vi altså have produceret en mødtryk, eller nu skal vi have lavet god service her på virksomheden i forhold til kunderne, og nu, jeg har en opgave, vi skal løse sammen på en arbejdsplads. Så der kan man sige, det er også derfor, der er mange ting, der fungerer på arbejdspladsen, men også inden for skolerne og i uddannelsessystemet. Ja. Altså hvor unge, altså på tværs af hudfarve og etnisk baggrund, altså er bragt sammen til at have en opgave, det er at blive dygtigere i forhold til det faglige. Og hvor man også hjælper hinanden selvfølgelig. Super. Hvor ser du indvandrerne hen i fremtiden? Er vi på vej op? Eller er indvandrerne på vej op, eller? Ja, altså jeg tror, at de her kræfter, de konstruktive kræfter, ja. Altså de er så stærke, at det er en supertanker, der ikke kan flyttes på. Altså man kan sige, det lange seje træk, det har en positiv tendens. Det har en positiv, fordi jeg har læst en artikel der viser, at frem til 2050, så vil næsten hver indvandrer koste landet cirka, eller alle de indvandrere vi har i Danmark, så vil det koste 9,1 milliarder kroner årligt. Ja. Men de der regnestykker, der skal man jo altså kigge på, hvad er det man regner på, altså. Fordi man kan jo sige, at det er vigtigt også at sige, at vi har noget arbejdskraftindvandring på den ene side. Og så har vi noget humanitær indvandring på den anden side. Ja. Og du er nødt til at skille det ad. Du kan ikke bare sådan regne med, at humanitær indvandring kan betale sig. Nej, det er rigtigt. Altså det skal du som land sige, det vil gerne være med til at løfte et humanitært ansvar i verden i dag. Og vi er parat til at se i øjnene, at det giver måske underskud. Vi vil selvfølgelig gerne have, at det gav overskud, og vi arbejder benhårdt på at få. Men muligvis vil det give overskud i fremtiden, når de får børn, og børnene går i skole og bliver uddannet og så videre. Jamen det kan heller ikke, udelukkes. Altså hvis uddannelsesniveauet bliver ved med at blive i indvandrer- og efterkommergruppen, så vil beskæftigelsesfrekvensen altså forbedres helt af sig selv. Altså vi ved jo, at den vigtigste forklaring på, at indvandrerne har en dårligere beskæftigelsesfrekvens end danskerne, altså det er sådan set manglende uddannelse. Det er manglende uddannelse. Ja. Vi ved, at hvis du sammenligner de indvandrere, der har en uddannelse med de danskere, der har, så nu snakker vi om danske uddannelse. Ja. Hvis du sammenligner de danskere, der har en dansk uddannelse, og de indvandrere, der har en dansk uddannelse, så er beskæftigelsesfrekvensen stort set den samme. Den samme? Den skrumper meget kraftigt ind i hvert fald. Og hvis du tager de ufaglærte, der ikke har nogen uddannelse, både blandt danskere og indvandrere, der bliver forskellen også reduceret, men ikke så meget. Så det vil sige, at alene ved at
forbedre uddannelsesniveauet, så kan du komme rigtig, rigtig langt. Ja. Og det er derfor, at den vigtigste, skal jeg sige, den vigtigste indsats i forhold til at beskæftigelse for indvandrere i Nordmænd, det er på uddannelsesområdet. Så det vil sige, hvis Danmark skulle få gavn af indvandrerne, så skal de sætte sig mere på uddannelsesniveauet. Helt sikkert. Så og også sprogkundskaber. Ja, selvfølgelig sprogkundskaber. Det er det starter, når man kommer til Danmark. Altså nogle uddannelsesmæssige kompetencer, plus sprogkundskab. Plus sprogkundskab. Ja. Super. Så jeg vil lige høre, det tal, som du har, er det noget, som du selv kommer frem til, eller får du så selv nogle undersøgelser, eller du tager ud for nogle enkelte positive historier, som du så selv bygger videre på, eller du bare tager, som du fortalte i starten, nogle langsigtede perioder, du tager over? Altså, hvor jeg har tallene fra? Ja, det er det sådan præcis, ja. Altså. Men det har jeg fra officielle kilder. Officielle kilder? Ja, det vil sige, det er Danmarks Statistik. Det er fra Danmarks Statistik? Ja, og det er også, det hedder Ankestyrelsen, har en database. Ankestyrelsen, det hører under Social- og Integrationsministeriet. Ja. De har en selvstændig database i Danmarks Statistik. I Danmark. Og den træder jeg også på. Så det jeg gør, det er, altså jeg laver ikke nye tal selv. Nej. Men jeg samler de tal, der findes. Både fra Danmarks Statistik, men også fra alle mulige andre steder. Og det er jo tal, som er valide. Men det er valide, det er troværdigt, og det er virkelig på kilder. Ja. Og det er faktisk nogle kilder, som alle kunne finde over nettet. Alle. Men der er bare ikke nogen, der har gjort det udover mig. Jo. Nej, du tænker, jeg må hellere finde, at der er en anden virkelighed, som du kalder i din bog, at der er en anden virkelighed, end det, som vi får serveret næsten hver gang vi tænder for tv'et. Ja. Kære Hans, jeg takker mange gange for, at du vil være med til interview og bruge tid på mig. Jeg håber, jeg må gerne bruge det interview, som du har med som kilde til at fortælle, at indvandrerne er godt på vej, og ikke bare synge noget, som medierne viser i hvert fald. Hvad siger du, Abdullah? Jeg siger, jeg håber, jeg må gerne bruge det interview til at vise, at indvandrerne er på vej til uddannelse og beskæftigelsen. Helt Super. Så skal jeg nok lige sende til dig min mail, så jeg kan få tænden af dig. Ja. Du skal aflevere sådan en synopsis, skal du ikke? Jo, jeg skal aflevere en synopsis. Ja. Giver du selv den så, bare synes du er sjovt, at læse den igen? Jo, selvfølgelig. Det vil jeg meget gerne sende den til dig, når jeg får den skrevet færdig. Ja. Det skal jeg nok få gjort. Abdullah, hvad er din baggrund i øvrigt? Altså, er du efterkommer, eller? Ja, jeg har boet i Danmark